Så er det Carla Mikkelborg, hun er på vej op for at lave en forlæns salto sammenbøjet for trimmet af vippen. Springet er sat til at kunne indbringe 20 point per dommer. Langt de fleste udspringere vil foretrække at lave den version med halvanden forlæns salto. Det er nemlig slet ikke spor nemt blot at lave en enkelt salto. Det er langt værre at kontrollere. Jeg vil sige, Carla, hun overlevede. Desværre kom hun til at tage armen over hovedet i landingen. Men hun lavede en salto, en godkendt salto.